Wise. Yes! Nu skal vi være lidt seriøse. Skal vi? Ja. Er det nu? Det er nu. Shit, så skal jeg lige have strømperne på. Ja. Sådan der, så er det seriøst strømper på. Nå. Dreng, jeg sagde seriøst. Nå, fordi i dag, der skal vi simpelthen lave en fucking over awesome fucking vild prank. Den er faktisk ret vild. Det vi vil lave i den her prank, det er simpelthen, at vi vil forskrække vores kammerat Rask. Vi har tænkt os at forskrække ham i en mørk gyde. Så kommer Max løbende, der skal være klædt ud og være mega med skyder, og vi er skyderen, gutter. Ja, den er til dig. Vi startede dagen sådan her. Send a message to Alberto. Så nu skal Rask til teori. Og så skal vi bare gå og hygge imens, Kalle. Ja, vi har kørt Rask til teori. Fordi Rask han må ikke vide noget om, at vi laver den her prank. Top secret. Glæder du dig til teori, Rask? Ja, jeg glæder mig til det overstået. Derefter så kører vi direkte hen for at hente Max. Ja. Vi ses. Vi ses, Rask. Så han smuttet. Nu skal der prankes. Nu skal der fucking prankes. Nu skal vi hen til Max, ikke? Hen til Max. Vi er hos Max nu. Hej. Er du klar til at pranke, Max? Hvad er det for noget for? Fordi Max skal vi jo bruge til det vildeste prank. Max, han skal klæde sig ud og forskrække Rask. Det er mig. Vi skal lige hjem og hente kostymet, Max. Ja. Yes. Ja, og lomlygte. Genial, Max. Det er lige præcis det, vi skal bruge. Det er det, vi skal ske, der skal bruge. Vi er sygt klar til at prank Raske drenge. Og nu er vi så her, og nu skal vi til at gøre klar med pranken. Kør dig ud for skræk ham. Ja, om en time og et kvarter. Der skal vi hente Rask til teori igen. Max, er du klar til at se, hvad du skal have på? Skal du se det, Max? Nej, så kom. De her mega fede handsker. Tillykke. Fede hardball maske. Mega fede norske hue. Og den her blotterjakke. Hvad siger du? Og så skal du simpelthen få skrække Rask i det her. Tror du, han bliver bange? Yeah. Gutter, skal vi gøre klar til pranken? Lad os gøre det. Ja! Ej, Max. Fuck, hvor bliver det klart, mand. Jeg håber altså godt nok, at Rask han bliver bange for det her, mand. Det er ærgerligt, hvis det fejler, men vi håber, han bliver bange. Det bliver for vildt. Skal vi tage dig hen og kigge på stedet og lige planlægge, hvor jeg skal stå? Skal vi det? Nej, lad os lige gøre det. Ja. Max, er det? Drikker? Er det? Sport til disco! Nej, det er sgu da ikke. Det er bare helt almindeligt. Nå. Ja. Tag en pistol. Er der egentlig noget, ja? Ja, der er cool, ikke? Max. Nu skal vi bare ind til bestemmelsesstedet, Max. Jeg glæder mig. Det er lige her, Max. Så er vi vel fremme. Så er vi fremme. Du skal have tøjet på. Det ser så uhyggeligt ud her. Når vi kommer kørende med bil her, så står du bare lige derude i mørket. Kommer jeg bare med min gun. Derudefra. Ja. Rulle ned, og så skal du rulle ned, ikke? Så er det ligesom om, du bliver flået ud. Men altså, jeg tænker det sjoveste, at du går over til Raskes dør. Ja, alle og så tager jeg bilen. Nu. Måske burde han parkere derovre. Vi tager en generel prøve på det hele. Ja, lad os prøve det. Og Max, vi skal lige have flyttet din bil, så han ikke ser den. Ja. Nej, Max, han skal nå at køre mere frem og tilbage og sådan noget. Og der er et kvarter til, at vi skal hente Rask. Rigtig spændt på, hvad fuck der skal ske. Bag. Fordi du har foreslået, at jeg skulle smidt ham om bag. Skal du filme mere? Hvorfor må jeg ikke det? Jamen, det var mere, hvis vi skulle op. Nej, bare skru lidt ned. Så bare lige tænd lys, så spørger vi bare lige, hvordan det var til teori. Må jeg det, Rask? Er det fint? Ja, kom. Hvordan var det til teori, Rask? Ja, det var rigtig sjovt. Helt vildt. Du var fucking grineren, du var grineren. Nu skal vi bare hjem og chille. Er du klar på det, Rask? Jeg skal spise. Ja, nu kører vi her. Nu kører vi her. Kan du ikke tænde lyset? Man kan intet se. Kører vi her. Rask, du skal ikke sige det sådan der. Rask, okay, Christian, siger du det. Nu kører vi her. Ud og køre. Sig, vi er ude og køre, og det er fucking uhyggeligt. Selvom du ikke mener det. Nej, det kan jeg ikke sige. Så bliver jeg pussy på lidt. Nu kører vi her og leder efter klovene. Lad os se, der er han. Er der nogen? Og nu skal vi ud og dræbe både næser. Nej, men vi spilder min tid. Ja, jeg vender også. Fuck at. Fuck den nøgen. Ja, lige nu kører vi, og det er pisse uhyggeligt, hva' gutter? Jeg kan nu meget godt lide det. Kan det så prøve at sætte farten ned? Sæt farten ned? Hold kæft, jeg vil hjem, mand. Okay. Hvis jeg tager tur, var jeg hjemme nu, mand. Ja. Oh, det vil jeg. Ja, skal vi se det der? Kan vi gøre det? Nej, hold kæft. Så tag det lyset, Rask. Det tager ikke mere 5 minutter, så er det ikke det værd. Nej, det har overhovedet ikke stået. Er det det der idræts... Det kører det her. Ja. Fuck, det kører han. Der synes de er mand, den er. Du driller, Rask. Hvad leger du? Jo, der er. Kom, nej. Det er en klog. Lose. What the fuck? Nej, fuck.
kører jeg der. Jeg kan få ikke. Kan det gå? Kan det gå lige? Læg dig. Jeg er på den. Jeg er på den, lad være. Fuck! Nu kig med kort. Kom med kortet. Lige på en gang. Kast den hen til mig. Hvor er det? Hvad er det, du vil? Altså, vi kan have den. Rask! Det er en prank! Rask! Fuck, det begyndte at blive nøjere, da du sagde, vi skulle... Ej, fuck, det er godt, det der, Max. Åh, jeg er nøjere på. Ej. Og det værste var, vi snakkede om før. Altså, Rask, vi har stået her en time før. Jeg holdt den her, for den ikke kunne lyse. Vi har så GoPro derhenne. Nej, hvor er det dumt, man. Hvor er min kort? Fuck, kan det begynde ikke at blive nøjeren? Er det okay, Rask? Blev du bange? Endnu om lige du blev ret bange. Altså, til at starte med, der skulle man høre efter, men lige så snart jeg kunne se, at jeg var tæt på, ikke at vi stod mod mig, så skulle han ind på hovedet. vi stod også og snakkede om før. Okay, bare Rask ikke går amok på ham. Har du taget alle kortene ud? Hvad, har du taget mine kort, Max? Har du smadret ham, hvis det var Rask? Nej, smadret kun på bevidstløs, ikke? Jeg fik det mega dårligt, da I faktisk lagde ned, så kunne jeg se, okay. Ej, men det var en fed prank, var det ikke, altså? Drengen, prøv at kæft for det godt, mand. Altså, Rask, nu ved vi i hvert fald, at du vil redde os, hvis der kommer en efter os. Rask kan smadre lige, Max. Så var det i hvert fald smadret. Og jeg giver stadig pizza, Rask. Ja, det er godt, det er godt. Altså, jeg ved det ikke. Jeg havde lidt håbet, det var en killer clown til at starte med, ikke? Ej, det var... Fuck, det er godt, det der, Krille. Fuck, hvor er det sygt. Vi kommer hjem nu og får lækker pizza. Er det godt, Krille? Smager fucking godt. Alle er glade. Og jeg har givet pizza til Rask som noget. Men vi håber, I synes, den her prank var sjov. Og prøv at høre, vi er venner igen. Hvad? Ja, vi er venner. Hvad med ikke? Siden hvornår? Vi havde det alt for grineren, og pranken, den lykkedes 100%. Blev du ikke skidt smadret og bange, Rask? Mm-hmm. Jeg er bare glad for, at jeg ikke blev slået. I skal vel følge offeret, er det ikke det, man siger? Jo, følg Rask. Ja, den raske dreng. På Instagram. Men tak fordi I så med. Vi håber, I kunne lide den her prank, selvom det var lidt ondt. Men på den anden side var det heller ikke, fordi Rask han kunne godt lide det. Like, hvis I gerne vil have flere pranks. Hey! Hej. Max. Husk også at tjekke Max. Max.